God aften. Som I nok kan se, hvis I har set nogle af de andre de videoer, jeg har lavet, så er opstillingen på kameraet blevet en lille smule anderledes, end den har været de andre aftener nu her. Og det skyldes, at den flue, jeg vil binde, er temmelig svær. Og den kræver, at man ligesom kan se, hvad pokker er det, tossen han laver på oversiden af den her flue. Det første, det er en Betis Rodani-nymfe, som er lavet af en gut, som hedder Oliver Edwards, og det er en ret realistisk imitation, så altså en super, super fed flue, og det er derfor, jeg binder den sådan her, simpelthen fordi det er en teknisk krævende flue, og mange af de, hvad skal man sige, detaljer, som er svære på den her flue, de skal ses oppefra. Godt. Det er en døgnflue-imitation. Den fisker udmærket, den her flue, men mest af alt, så er det her simpelthen en flue, som man binder, hvis man synes, det kunne være skægt at prøve kræfter med noget, som er teknisk ret svært. Godt. Det første, vi skal bruge, vi kan lige så godt lige tage materialerne, nu vi er i gang. Vi skal bruge noget fasanhale. Så skal vi bruge noget flexibody i mørk oliven. Så skal vi bruge noget agerhøne. Og vi skal bruge noget naturdubbing. Og det er sådan set de ting, vi skal bruge. Jeg finder lige af høen, men jeg sætter her glemt. Den var der. Ærhøne. Godt. Det første, vi skal, det er, at vi skal have lavet en hale her. Og til den hale her, der tager jeg tre stråler fasanhale og binder ind hernede, hvor krogbøjningen starter. Og den binder ind oven på krogen. Sådan der. Og jeg bliver lige det korteste, det der. Lav lige en smule længere. Sådan der. Som I nu kan se, så har jeg bundet tre stråler ind, og det er fordi døgnfluer har tre halestråler, og det her det er en døgnfluelymfe. Så i sagens natur vil vi selvfølgelig også, når vi laver en realistisk imitation, kun have tre stråler. Det jeg så gør er, for at få de her tre til at stå forskelligt, det er, at jeg i første omgang lige kører ind mellem de to yderste. Og ja, så er jeg nødt til at dreje den for selv at kunne se, det er fedt. Så ja. Og den midterste kan jeg også se, så kan jeg få dem til at stå ret langt ud til siden nu. Og på den måde kan jeg faktisk få de her tre stråler til at stå ud til hver sin side, og den sidste til at ligge lige så fint i midten. Sådan der. Det var det første, vi skulle. Derefter så skal vi bruge et stykke flexibody. Og det her flexibody, der er det vigtigt, at det stykke, vi klipper, at det bliver, så at sige, skævt. Altså, når jeg klipper det, så klipper jeg det sådan, så det er tykt i den ene ende, og så bliver gradvist tyndere og tyndere ud efter. Jeg skal nok vise jer det færdige stykke, når jeg er færdig her. Flexibody, det er sådan set bare sådan et plastmateriale, som er fedt til at lave nogle realistiske nymfekroppe af. Det sidder fast, det er sådan set bare sådan et stykke latex-agtigt ting, som sidder fast på et stykke pap. Som I godt kan se, så er den her tynd ned i enden, og så bliver den gradvist tykkere op efter. Godt, så langt så godt. Det binder vi ind helt hernede ved vores hale, i den tynde ende. Sådan der. Jeg er ked af, at jeg nogle gange bliver nødt til at dreje den her, men sådan er livet jo nogle gange. Så nu er jeg bundet ind i den tynde anden, kan I se. Så laver jeg lige noget bindetråd. Et stykke op ad krogen her. Ikke så voldsomt langt. Den størrelse, jeg binder den her, er en 12'er. Normalt ville man nok binde den, hvis det skulle være sådan helt rigtigt, og det rigtige insekt og sådan noget, så skulle det nok være en 14'er. Men nu gør vi det her lige for, at I kan bedre se, hvordan og hvorledes det hele skal være. Det er lidt et forsøg, det her. Det jeg gør nu, det er, at jeg laver lige lidt krop her med bindetråd. Man kunne også i stedet for lige have lagt en lille smule bly eller noget af den stil. Det jeg så gør, at så tager jeg sådan set to relativt store bunter fasanhæl. Det var et. Og dem binder jeg ind på siden af krogen. Cirka halvvejs oppe. Og den binder ned i spidsen. Sådan så det lange stykke, jeg sådan set har, og det kraftige stykke af den her,
det sådan set kommer til at vende bagud. Der, kan I se det? Så har jeg den en rimelig kraftig en her. Jeg hiver den lige lidt længere tilbage. Sådan der. Lidt længere endnu måske. Sådan der. Godt, så binder jeg et ind på den ene side. Og tager den nogenlunde kraftig bund. Jeg har måske taget været en 10-12. En 10-12, hvad skal man sige, en 10-12 fjerstråler her. Det her, det binder jeg så ind på den anden side her. Ja, nu kommer jeg til at dreje den igen, det beklager jeg. Så kan I se, så hænger de der og stritter sådan, sådan bagud. Og det er helt fantastisk. Det er lige præcis det, de skal. Så klipper jeg lige resten af det her af. Ja, jeg beklager altså meget, at jeg kommer til at tilte den en gang imellem. Det er som sagt en rimelig vanskelig flue, og det er en svær opgave, det her med at skulle simpelthen at skulle binde den, uden at kunne se, hvad fanden jeg foretager mig oven på krogen. Godt. Vi har de tre hæletråde, så har vi det her. Det vi så gør, er, at vi tørner sådan set bare stille og roligt det her. Jeg tvinger lige det her til at vende lidt fremad, det er fint nok. Så tørner vi stille og roligt vores flexibody her opover. Jo. Uden at komme til at ødelægge vores hæletråde selvfølgelig. Der jo lige står så fantastisk flot. Det kan vi med held lige tage sin hankelklemme til. Og sætte på den her stum flexibody. Så har man, hvis den så gad bide fat i flexibodyen selvfølgelig. Og jeg har stadig ikke fundet min CF-trådholder til dem her, der så den video, hvor jeg efterlyste den. Men jeg har købt mig en ny her fra Chemco. Jeg synes, den er sgu ikke lige så god, altså desværre. Og jeg tørner så det her flexibody, sådan så jeg får dannet en, kan I godt se, en leddelkrop her. Og nu kommer tricket så, fordi det jeg skal nu, det er sådan set, at nu skal jeg bruge flexibodyen til at holde det her tilbage med mit fasanhale. Sådan der. Så tager jeg et tørn mere af det her flexibody, og så binder jeg det sådan set ned der. Så jeg har rimelig meget plads tilbage. Jeg har måske en tredjedel plads tilbage op efter. Sådan der. Så nu har jeg sådan set fået lavet en krop af flexibody her, som ser sådan rigtig fint og leddelt ud. Og så klipper jeg flexibodyen af her. Og så har jeg fået lagt det her fasanhale, sådan så det ligger, hvad skal man sige, og er bundet ned med en del af flexibodyen. Nu kan se, der er et par stridiavler, der jeg ikke har fået med, dem tager vi lige med det samme. Sådan der. Godt. Det næste, vi så skal, det er, at vi skal sådan set bruge et nyt stykke flexibody. Og det her flexibody, det skal være rygskjold. Så her der tager jeg sådan set bare et stykke, som ikke er så voldsomt bredt. Sådan noget i den bredde der, eller noget i den stil, som I kan se her. Og det binder jeg simpelthen ned oven på krogen. Der kan man med held lige gøre det, at man lige klipper den en lille smule skrå, så er det lidt nemmere at binde på. Skal jeg nok lige vise jer. Sådan der. Sådan der. Og så binder vi simpelthen bare det ind nu. Ovenpå her, til rygskjoldet. Jeg er ked af dem, jeg bliver lige nødt til at dreje den for at se, hvad det er, jeg laver. Bum, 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 bum. Jeps. Sådan der. Så jeg har stadig min hale siddende sådan rimelig nogenlunde. Nu har jeg fået bundet det, jeg skal bruge som rygskjold ind. Det næste, jeg så skal bruge, det er, jeg skal bruge en ærehønefjer.
Ja, de er lidt svære at se, når de kommer så tæt på der. Det beklager jeg. De her hønfjer, jeg bruger, nu har jeg sådan helt agerhønskind her, det er helt fantastisk, fordi så kan man selv vælge den størrelse, man godt kunne tænke sig. Jeg skal bruge en relativt lille fjer, fordi nu skal jeg lave et rigtig, rigtig snilt trick, som kommer til at tricks det i flertal, og det her det er bare et trick, som kommer til at se super, super fedt ud. Kommer til at ligne nymfeben helt fantastisk godt. Så det jeg gør er, ligesom altid, jeg har pillet strippet underullen af min ærhøne. Og det jeg så har gjort, det er sådan set lige at vende den tilbage, sådan så jeg kan binde den lige så fint ind i spidsen. Og det jeg skal nu, det er, jeg skal have vendt, I kan også se, det er den blanke side, og det her det er den matte side. Og jeg skal have vendt den sådan, så den matte side vender opad, sådan så den her den bliver buttet ind. Faktisk lige hvor rygskjoldet også ligger. Jeps, præcis sådan der. Undskyld, at jeg drejede den igen. Sådan der. Så vi har agerhønefjer, rygskjold, og så de her fasanhaler stikket ud på siden. Godt. Så langt, så godt. Jeg tager lige en lille slurk rom og cola. Når jeg sådan binder fluer, så får jeg mig lige en gang imellem en enkelt rom og cola. Nu laver jeg også de fleste af de her videoer i virkeligheden. Ja, det gør jeg også, men også i weekenden. Så sådan en fredag aften med fluebinding og sådan en enkelt rom og cola, det er nu fantastisk. Når lille mand han er lagt i seng. Ja, i søvn. Faktisk så står hans babyalarm her ved siden af. Jeg håber ikke, at den lige pludselig går, fordi så skal jeg ind ved siden af. Så tager jeg noget harøresdubbing her. Bare en lille smule. Og så dupper jeg lige så forsigtigt her. Så dupper jeg faktisk ikke så voldsomt meget dubbing, men lige lidt hele vejen op. Til hovedet, sådan der. Godt. Så langt, så godt. Og det jeg så gør er, at så tager jeg de her to fasaner her, og så vikler jeg lige dem på kryds henover, og så binder jeg dem ned helt op ved hovedet. Jeg snører dem lige rundt. I kan også se, at jeg har sådan lige viklet den her rundt. Og så binder jeg den sådan set skrå på tværs henover, sådan så den kommer til at ligge hele vejen hen over dubbingen her, og så kommer til at ligge på modsatte side af øjet. Det samme gør jeg med den anden, bare selvfølgelig omvendt, sådan, så den kommer til at krydse ind over, men kommer til at krydse ind over, og så ligge på den anden side af øjet. Sådan der. Så har jeg de her to, der sådan stikker ud på hver sin side af øjet. Låser jeg lige sådan, så de stikker fint ud til hver sin side. Tager jeg den her henover, her er hønefjeren. Holder det tilbage, jeg skal bruge. Hvilket er cirka det der. Holder stramt til. Binder ned. Og den klipper af. Det er vigtigt, at I ikke klipper fasaden halefjeren af, fordi der er vi nemlig ikke færdige med at bruge endnu. Så har jeg mit rygskjold her. Og lægger hen over hele herligheden. Trækker fint op til. Og strammer ned. Så kan I godt se, så kommer agerhønehaklet her til at ligge som ben på undersiden af rygskjoldet. Sådan der. Og så er jeg lige lidt i tvivl om, hvordan fanden det nu er, jeg får det sidste til at virke her. Og så var jeg faktisk kommet til at sige noget til jer, som ikke var helt sandt, fordi det I skal her, det er, at inden I lægger rygskjoldet henover, den tager vi lige tilbage, så er det vigtigt faktisk, at I klipper de her to af.
Så det gør jeg lige helt tæt til. Sådan der. Og så klipper de to, fasan hale striger af. Godt. Så binder jeg rygskjoldet ned her. Og det jeg så gør, er, at så tager jeg et nyt, rimelig stort bundt fasanhale. Bare sådan en, igen sådan en 8, 10, 12 fibre måske, sådan noget den stil. Klipper af her. Og så binder jeg det ned her ovenpå. Jeg er nu kommet til at dreje den igen, det beklager jeg. Skal nok lige vise jer det om lidt. Og nu binder jeg ned med sådan nogle skråtørn. Sådan, så de ligger her. Sådan der. Og det jeg så gør, er, så tager jeg mit rygskjold. Tager mit rygskjold, resten af mit rygskjold, som jeg ikke har klippet af endnu. Og vender tilbage. Og binder på. Fordi det jeg så har fået gjort nu. Jeg har lige fået lagt et par tørn mere. Det jeg så har fået gjort nu, det er sådan set, at nu har jeg fået givet den her nymfe et par øjne. Så klipper vi lige fasanhalen af, sådan lidt tættere på, sådan så vi lidt bedre kan styre det. Sådan der. Den er ikke færdig, så kan vi sådan set lige lave et par whip finish. Lige her. Uden at fange fasanhalen, eller uden at fange vores ærhønhagel selvfølgelig. Som jeg gjorde der. Godt sådan der. Så strammer jeg ned. Der. Klipper tråden af. Retter halen op. Så den står præcis sådan, som jeg gerne vil have den. Klipper det overskydende rygskjold af. Klipper den stridjavl af, der sidder der. Det er mit fasanhale tættere til. Det samme på den anden side. Og så har vi fået lavet et styks Petis rodani nymfe. Med øjne op foran hoved. Thorax, altså rygskjold. Ben. Kommende vingekasse hernede, starten på vingekassen, og tre stykker haletråd. En temmelig realistisk lille imitation, som er ganske, ganske svær at binde. Det var ordene.